Hej, velkommen. Det er Jakob og Mallegud. I dag, der vil Simon først og fremmest gerne lige sige noget. Jeg elsker dig, Nicoline. Og efter vil Sebastian gerne lige sige noget. Jeg vil bare spørge, hvor er Lukas Nielsen? Der er sådan et kæmpe stort svin lige der i skammen, men jeg kan ikke finde Lukas Nielsen. Er der nogen, der er frække? Er det også 2 i net? Ja, det var. Jeg er ret bedre. Men vi går i gang med videoen nu. Det var bare lidt sjovt. HTC Legend test med Lukas Nielsen. Hej. I denne video skal det handle om HTC Legend. Flot. Bemærk den store skive med mandepatter, der stritter ud i luften. Fej for satan. Klam bøsserøv. HTC Legend fra HTC, som kom ud for et godt stykke tid siden. Men stadig alle pengene værd. Bemærk også hans fedtede hår, der tydeligvis ikke er blevet vasket i mange dage. Det betyder, at han ikke er gået i bad. Og prøv at tænke, han har så mange fodboldtrøjer på, når han laver de der interviews. Det må jo betyde, at han spiller fodbold, men hvorfor er han så fucking fed? Det kan jeg godt lige fortælle jer. Det er fordi, hver gang at han spiller fodbold, drikker han 4 liter cola for ikke at blive alt for tørstig, fordi han kan ikke lide vand. Den har det, en telefon skal have. Og lidt mere til. Okay, vi gider altså ikke se på det fede fjæs mere. Vi skifter til den her video her, hvor at han faktisk gør noget ret så vildt. Han anmelder nemlig Apple iPad Smart Cover. Så kan I lige høre ham lige, hvordan at han udtaler Smart Cover. Hej og velkommen til den her video. I den her video skal det handle om Apple Smart Cover til iPad 2. Smart Cover. Og så kan I se, at han har skrevet Apple iPad 2 pris fra 300 kroner til 450 kroner. Det er egentlig ikke så dyrt for en iPad 2, synes jeg. Det synes jeg i hvert fald heller ikke. Ja, den koster 4.000 i forvejen. Men nu hvad var det, du gerne ville se, Malte? Nu skal vi lige se hans intro, som han selv har lavet. Så vi kan se, at det er en Android-ting. Og så Lucas Pixel. Som vi kan se, så er det der totalt amatøret. Det kunne min lillebror have lavet. Hans lillebror er 5 år. Lukas Nielsen, det fede svin, det var alt for i dag. Hans dobbelthage kan I ikke købe, men Simon vil gerne lige sige noget. Jeg elsker Nicoline. Det gør han i den grad. Men vi hader fucking Lukas Nielsen, den klamme blodhest. Og Lukas Nielsen, han elsker pik. Præcis. Næste gang, når vi skal gøre grin med den fede blodhest, vi siger tak fra Malte. Jakob Og Monsi. og Sebastian. Vi ses. Ja, det er en sidste ting, vi bare lige vil sige. Er det også 2 i nat?